Vent og se, jeg er Hvad ikke siger du, min ven? Jeg siger ikke, hvad du siger. Jeg forstår ikke det der perkersprog. Du forstår ikke perkersprog, det er fint, bror, men jeg tænker, du kommer med på listen. Du kommer med på min dødsliste, bror. Listen, wallah, jeg har lige været ude af hovedet i en time, så jeg tænker bare, du passer ned. Det har jeg sgu ikke. Tænker du så bare, det er hurtigt likvidering? Jo, det tror jeg er en god idé. Der gider vi sige for at komme ned og slå dem ud. Ja, wow. Prøv en eller anden fat ass bold, der skal slå dem ned. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil. Og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas, Månsøn på munden. Bram, de bøjer os, men kan ikke nå. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter beholder momentum, men rigtig hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bag, sort-hvid nu, balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Bækker i bilen, skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter beholder momentum, men lige hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter beholder momentum, men lige hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas, Månsøn på munden. Bram, de bøjer os, men kan ikke nå. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter beholder momentum, men rigtig hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bag, sort-hvid nu, balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette.
Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen med bror phone, sweet bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, is I får det. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rød sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid, New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen med bror phone, sweet bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, is I får det. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rød og sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid, New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i koppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat.
Heller kun spyt ned i koppen. Der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste dem af. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen med bror phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang, der var mønter i pung. Bror, man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå. De ryger sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. 365 som bed, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen med bror phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang, der var mønter i pung. Bror, man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå. De ryger sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. 365 som bed, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men skår der en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Michael Larry.
Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phone, sweet rolling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis i Fortis. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Bram de bøger os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid nu, balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phone, sweet rolling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis i Fortis. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Bram de bøger os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid nu, balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phone, sweet rolling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis i Fortis. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Bram de bøger os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Arter på holder momentum, men ved de hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag.
365 som bet, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis i Fortis. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bøger os, men kan ikke nå. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bet, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er blackis i Fortis. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bøger os, men kan ikke nå. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bet, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat.
Heller kun spyt ned i koppen. Der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste dem af. Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, is I får det skålet. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. 365 som bæt, sort-hvid New Balance og et flask Nike Tech. To fruer jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Vogbøl går sønder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, is I får det skålet. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mosen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. 365 som bæt, sort-hvid New Balance og et flask Nike Tech. To fruer jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Vogbøl går sønder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af.
X-Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid, New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor bølger sønder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. X-Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. 365 som bed, sort-hvid, New Balance og et frisk Nike Tech. To fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor bølger sønder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag. X-Max gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. Rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller gå spyt ned i kroppen, der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady, hun skriger, lyder som ondulat. Der er stadig væske i kroppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste mag.
365 som bet. Sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang, der var mønter i pung. Bror, man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. 365 som bet. Sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det skål. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang, der var mønter i pung. Bror, man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas Mogensen på munden. Ram de bag os, men kan ikke nå det. De rører sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag. 365 som bet. Sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet. Jeg må være psykopat. Heller gå spæk ned i koppen. Der er en død, der er blandet, men spotter en Passat. Og der beholder momentum, men lady hun skriger lyder som ondulat. Der er stadig væske i koppen, de blå lige i røven. Må prøve at ryste mag.
Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Er der på hold og momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Max, gas, venstre vognbane. Jeg sammen bruger phones, we bowling. We break your bones, Steve Hogan. Vi er black, I får det slået. Kigger på darling og tager mig en lån. Husker dengang der var mønter i pung. Bror man er farlig, han træffer din tung. Så hold den lukket, behold den i munden. Jeg er Andreas, Månsøn på munden. Bram, de bøjer os, men kan ikke nå det. De ryger sovs, de slet ikke tåle. Kom op selv, vi har ikke brug for nogen. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Er der på hold og momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. 365 som bed, sort-hvid New Balance og et frisk Nike Tech. 2 fruer, jeg midt i som en baguette. Ikke en driver, men løber som Sadio. Hvor man er 61 ligesom Mario. Hvor begår synder, de ender på Podimo. Autopilot, der kun fart på nu. Trykker bare speederen, vi brænder bare dæk. Tænder crosseren, de bag ved mig. Jeg skal ikke ind, jeg må hoppe herfra. Beckham i bilen skal væk i en fart. De spørger om jeg blæser så klart. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Er der på hold og momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af. Audi RS binder centrum, jeg laver ikke andet, jeg må være psykopat. Heller kun spyt ned i koppen, der er intet der er blandet, men spotter en Passat. Er der på hold og momentum, men lady hun skriger, lyder som ondulat. Der står i væske i koppen, de blå lige i røven, må prøve at ryste dem af.